Godmorgen. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Hvad hedder du? Sara. Sara. Ja. Og hvor gammel er du? 25. 25. Og hvad vil du lave for os? Jeg vil gerne synge en sang, som jeg har skrevet i samarbejde med andre. Der har været mange ind over den sang, men... Okay, interessant. Ja. Er der noget andet, du vil tilføje? Egentlig okay. Ikke udover, at jeg skal bruge min assistent. Ja. Der får jeg assistent med på scenen. Ja, det er godt. Hej, hvad hedder du? Assistenten? Det var Flemming. Hej Flemming. Okay. Og så spiller guitar, ja. Den er luret. Skide godt. Jamen, og skrædderstilling. Det er bedst sådan, når man spiller spansk, eller hvad hedder det, akustisk. Det er meget fornemt. Der står det den. I'll read your mind, and you know what I'm about. When I feel blind, you always treat me the right way. Wherever you are, I know when you're thinking of me. When I point to stars, you pick the same from me. I'll read your mind, and you know what I'm about to say. When I feel blind, you always lead me the right way. Wherever you are, I know when you're thinking of me. When I point a star, you pick the same for me. So you must be my soulmate. Oh, you must be my soulmate, yeah. Oh, baby, you're making